I Rusland er der gang i noget så sjældent som en folkelig protestbevægelse. Normalt står en lille skare af intellektuelle fra Moskva bag de demonstrationer, der måtte være. Men den nye protestbevægelse er drevet af lastbilchauffører. De er vrede over en ny vejskat, og de kritiserer korruptionen i systemet. Her er de så. Gruppen af lastbilchauffører, som nægter at acceptere Kremls nye vejskat. Несправедливо приняли закон о взимании платы с федеральных трасс. Mikhail Gorbatov har stået her siden den 4. december med de 20 andre chauffører, som nåede at forsamles, inden politiet spærrede af. Вот на въезде стоит сотрудник полиции. Он ее останавливает, спрашивает, зачем, с какой целью сюда поворачивает. Chaufførerne betaler i forvejen flere transportafgifter, og ifølge dem er den nye vejskat kun lavet for, at rige mænd kan rage mere til sig. Если я сейчас не буду бороться для того, чтобы в нашей стране была справедливость, то потом боюсь, что мои внуки или правнуки будут жить в каком-нибудь олигархическом арабском государстве. И я этого не хочу. Den mand, der skal administrere skatterne, er søn til en af præsident Putins gode venner. Her har chaufførerne lavet en særlig indsamling til fordel for mere pap. Сделаем помощь семье Ротенберга. Такой тонкий rусский юмor. Hver dag kommer der borgere med mad og varer til chaufførerne for at vise, at de støtter op om dem. Sæt kendte musikere lægger vejen forbi parkeringspladsen. Du er ikke alene, lyder det fra Yuri Shevchuk. Men protesten har ingen dækning fået i de statskontrollerede medier. Den eneste gang aktionen er blevet nævnt, var på præsident Putins årlige pressemøde sidste uge, og det efterlod ikke meget håb for chaufførernes sag. Все 100% идут не кому-то в карман. Они идут 100% в дорожный фонд Российской Федерации. De er dog ikke klar til at give op. Endnu i hvert fald. Og en sjælden protest fra den russiske arbejderklasse kører videre. Мы будем стоять, я не знаю, как сказать, до последнего, до последней надежды. Regeringen har sat bødestraffen ned til dem, for dem, der ikke betaler til tiden, men det har altså ikke fået chaufførerne til at give op.